Jeg hedder Patrick Lønsmann. Jeg er 28 år. Jeg er fra, bor i Gudbjerg, men er oprindeligt fra Frederikshavn, hvor jeg er født og opvokset. I skal glæde jer til at se mig på tv, fordi jeg er her for at give den gas, jeg er her for at overleve, jeg er her for at vinde, og jeg vil gøre alt, hvad der skal til, for at jeg kan vinde.